meget stille først. Jeg har linen rundt omkring mit ben, det der. Sådan der. Ja. Shit. Hvad sker der så her? Så har vi premierekongen i gang igen. Jeg ved ikke, om du skulle gå med den og trække den ud af det lort der i stedet for. Du skal ikke have den ind og vikle ind i det der, fordi vi har ikke klippet under vandet. Satan, den er fin, den der. Den er rigtig holdt. Kæft, den er vild. Det var da helt sindssygt, mand. Han er en hård mand. Rolig. Kæft, mand. Ja, det er varmt. Stille. Samme størrelse som sidste år, det ikke? Det sidder perfekt. Jamen, det er godt. Ej, for helvede. Mine ben, de ryster. Er du sindssyg? Skal lige være klar. Måske kan du komme lidt bedre ned til åen der. Ja. Det ser ud til, der er en bund dernede. Ja. Vil du have den der? Jeg vil godt have Du den. lader for bare ned der, så. Jeg tror, du måske ned og stå ned i vandet, det skal lige så godt. Ja. Så på den ikke går ind i nettet, uden uhensigtsmæssigt. Yes, hold da kæft, mand. Wow! Tillykke! Lige drej den lidt.